Nå ja, men ved du, Camilla, prøv at høre, det er der ikke noget at gøre ved, sådan er det. Ja, og vi gør det en anden dag, ikke også? Ja, du kender ham, jeg finder på noget. Ja, han bliver skuffet. Det er godt. Jamen, vi ses helt sikkert. Hej, hej søde, hej. Skynd dig nu, Marianne, det er pragtfuldt golfvejr. Camilla og Søren har lige meldt afbud. Jamen, nej, det er løgn. Nej. Jamen, du ved, hvor meget jeg havde glædet mig. Hallo, er der nogen derinde? Gud, det har jeg fuldkommen glemt. Det er de nye naboer. Dem fra Jylland. Jeg kom til at sige, at de kunne kigge over til en kop kaffe. Jeg kan næsten ikke holde ud af, jeg skal sidde og spise drømmekage med nogen fra Brovst. Oh. I sådan et golfvejr. Søde skat, hvad skal jeg gøre? Jeg har inviteret dem. Måske går de væk af sig selv. Det gør folk fra Jylland aldrig. Oh. Hallo, er der nogen hjemme? Jeg har de. Vi tager dem med ud og golfe. Vi kan gå en fire, skat. Altså, søde skat, jeg tror ikke så nogen golfer. Prøv nu at overlade det til mig for en gang skyld. Hvis du gider pakke bilen imens. Det gider jeg godt. Det får vi se, hva'? Ja, hallo, vi er herude på terrassen. Kom bare ind. Goddag. Ja, Vi er Jørgen og Connie. Ja, det er Jørgen. Sådan. Ja, Ditlev. Ja, dag Ditlev, det ved jeg godt. Værsgo. Tak. Vi er de nye naboer. Ah, jeg havde det på for... Jeg mener, men vil I ikke sidde ned? Jo, det vil vi gerne. Marianne og jeg stod faktisk lige og snakkede om jer. I ser da friske ud. Friske? Jeg mener, jeg har faktisk et lille frisk forslag. Jeg smider lige dem her ud. Hva? I en vase, selvfølgelig. Jeg har et lille frisk forslag. Hørte du det, Connie? Han er noget af en klam fætter. Han er sød, Jørgen. Og hvis vi skal lave den dobbelte karbord sammen med den, så er du altså nødt til at være venlig. Jeg ved det godt, men jeg så godt, hvordan han gloede ind over hækken på din røv i går. Sis! Så er du københavner, de har fandme ikke anden sex i hovedet nu. Karporten, Jørgen. Tænk på karporten. Jeg tænker på... Skat, hvad gør du? Ej, hvor var det godt, I kom, hva'? Ja. Dag, Marianne. Tak for invitationen. Ja, Jørgen. Hej, Jørgen. Hej. Nej, nu skal I tage et glas hvidvin, og skal vi så ikke bare skåle og sige velkommen til kvarteret? Ja, tak for det. Skål og velkommen. Tak. Ja. Ja, og så har Ditlev noget, han gerne vil spørge jer om. Ja, her springer hovedet i det. Er I to friske på en fire? Ja, altså, I ved godt, hvad en firebold er, ikke? Jo, selvfølgelig gør vi det. Hvad sagde det jo til? Det er så stille. Altså, sammen med Marianne og mig, enten par eller bytte over. Jeg tror nok, at... Ja, Jørgen og mig, vi er nok bare mest til at se, jeg tror. Men er det ikke sjovere, når man er flere? Hva? Altså, jeg mener, det er bare lidt flere kugler at holde styr på. Hvad behar? Ja, det er fire i stedet for to. Ja, tak. Jeg er revisor. Jeg kan godt lægge to og to sammen, dog. Altså, Marianne, tror du ikke bare, det bliver et værroderi? Slet ikke, for faktisk så har Ditlev fået trykt firmanavn på sine kugler. Firmanavn på... Ja. Så... Nu står der Grundfos. Ellers tak, det er ikke noget for mig. Hvorfor dog ikke? Det er fordi, at Jørgen han arbejder for revisionsfirmaet Jørgensen Hvidemann Bus Rasmussen og efterfølge. Ja. Ja, ja. Og nok er det lange, men så lange så er det ikke. Så er det nok, dog! Undskyld! Altså, hør nu her op i røven med udstyr. Ja. Ved I hvad, I låner noget nede i klubben? Klubben? Jeg skal ikke ned i sådan en klub der, dog. Kaputten. Jørgen, tænk på kaputten. Jeg tænker på den, for helvede. Hvad for noget? Jamen jo, vi kommer over her i dag, for vi vil spørge om I... Ja, om I eventuelt vil være med til sådan et lille fællesprojekt. Ja, det snakker vi da bare om nede i klubben, ikke? Så vi er altså nødt til at komme ind i den der klub, hvis vi vil snakke om det. Ja, altså, det kan vi godt lige nå, før træneren kommer, ikke? Gud færre bevare, så er der også en træner. Ja, for pokker, det lærer man jo noget af, ikke? Han optager dig simpelthen på video. På video? Jeg så mig selv, og jeg siger dig, Jørgen, lige da jeg sendte den afsted, der lignede jeg sgu fedtmule. Nej, det er sjovt, for det gør Jørgen også. Nej, jeg gør det! Nej, det gør det ikke.
tror nok, at Jørgen føler sig lidt presset. Ja. Det er da naturligt. Hele klubben står der og griner et alt for lille jern, ikke? Hvad har du sagt til den? Må han klare første hul? Ja, eller hul 2. Der er tit kø ved første hul. Altså. Så er det nok. Så går vi, Conny. Så går vi. Nej. I skal ikke blive forskrækket. Altså, jeg kan hjælpe dig med at svinge køen. Du holder bare nallerne væk, så. Vi tager selvfølgelig hensyn til deres handicap. Handicap? Hvad du har fortalt dem? Hold så op, Jørgen. Hvis vi skal lave den dobbelt carport sammen med dem. Ja, det skal vi gøre sammen. Jamen, så må du opføre det ordentligt. Hvad skulle vi lave sammen? Ja. Undskyld, men det var fordi, vi kom jo over her i dag, fordi... Ja, vi ville spørge, om ikke vi fire, vi sådan kunne hygge os lidt i weekenden og lave en dobbelt. Ja, ude i forhaven. Ja. Sådan med en ordentlig rejsning. Ikke? Som man rigtig kan komme ind bagfra. Tak. Farvel. Jeg har fandme aldrig hørt noget lignende. Ved du, hvad det er? Det er så typisk jyder, du. De har fandme ikke andet end sex i hovedet.